Hvad så der? Det er rotten her, og i dag er der lige sådan for 7 minutter siden, kan jeg se. Der er kommet en ny ting ud. Gud, gå ind på det fucking hjemmeside, ja. Godt, tak. Der er der kommet en B11 Strike Force ud. Og den skal vi simpelthen have fat i. Så vi sælger vores dejlige Bugatti, for den bruger vi ikke rigtigt. Og vi har ikke vanvittigt mange penge. Ja. Okay, man. Mig? Ja. Jeg er her hele tiden. Jeg har hele tiden været her. What's wrong with her now? I'm on the clock. What you want? Some wheels? Jeg bruger ikke den der. Den tror jeg, vi tør. Ja, for jeg har kun en video. I'll bring it to you. I'll get back to it then. Jeg er så highball. Den er fed, men den skulle ikke være så god igen. Fuck det. Det er fucking A10. Og de har taget lydene med fra kanonen. Det er mest det, de kommer over. Og så slæber man her. Fuck dem. Fuck dem. What miracle did you want me to perform? Nu har vi rød. Næsten 4 millioner. Så jeg tænker bare, at vi køber den, og så tager vi hen til min hangar. Yeah! Så er vi næsten over ved min hangar, og nu fik jeg lige en besked om, at den er kommet. Lige det, jeg startede med at til. Yes, som sagt, så er det næsten A10 Thunderbolt i virkeligheden. Jeg prøver lige at forsøge på den, og så sætter jeg et billede op på skærmen. A10 Thunderbolt. Og den er så fucking sindssyg. Det er helt vildt. Ja, det er en A10 Thunderbolt. Altså den eneste fejl, jeg ved, de har lavet på den her, det er, at den ikke har to haloer. Det er det eneste. Ellers så er det en fuldstændig tro. Og de har da kopieret lyden af minigun. Det bliver fedt. På narko, ligesom Fie Laversen. Tige. Låt. Den holder der. Den holder der. Jeg skal lige kigge, er det en haj, eller hvad den har? Det er en... nogle er en haj, andre er et vildsvin. Jeg gider ikke købe tjekke. How exactly do you want to explode people? Okay, skal det være en haj eller vildsvin mund, der på flyet? En hej. En hej. Det er sådan, det bliver. Og en light til den hanker. Ej, jeg skulle have købt
Jeg skulle købe den hej med camo. I didn't. Yeah. Well. Till next time. Ja. Okay. Ah, let's get this bird some wings. What's the vision here? Den her kan vist tage 6 explosive. Ja, og så er det ret nyttigt. Ja. Og den kan også få bombs, men... Er du kommet? Jeg er på vej. Loader den? Ja, den loader. Blowing up shit's easier than this, right? Den der, så er jeg her. Okay, på geeks. Det her, det er den, jeg har lige nu. Skal det være den ja. Her? Eller skal det være den der? Den der, selvfølgelig. Den her? Ja. Ja. Nu skal vi ændre farverne, og det skal være mat. Okay, det er lige meget, hvad for farve, kan jeg se. Der er ikke nogen, der ændrer noget. It's an important decision. What Air Force fly boys would do for this? Nothing. No. We go. Come. Let's go. That's a glad one. That's a good one. That's a jeg har ikke min egen hangar, det har jeg ikke fået. Ja, du skal gå ud af din... Jeg mener, de siger jo. Nå, ja, selvfølgelig. Sådan der. Er du klar på at høre? Åh, den lyder lidt lækkert. Jeg tager militæret i stedet for mig.